så går det i gang. Det er lavinen. Lavinetræet. Hey! Og klar. 1, 2, 3. Du skal først have dine julesko på. Er vi klar? Lige et øjeblik. Vi mangler lige en med julesko. Søren Banjo. Søren Banjo-hus. Kom og syng og dans med os, det synes vi at det skulle. Vi glæder os til juleaften, som bliver træet tændt. Og vi får fine julegaver i, hvor er vi spændt. Skirkelinke-linke-du, skirkelinke. Står der Tip Jak? Så er jo ødelagt. Første traumatiske møde. Larsen står til. Nej. Hvem har du det? Så sidder jeg. Hvad står der der? Søren først. Marius. Der står Tip. Var det dig, min lille ven? Er det Marius? Ja. Marius. Og hvad står der så her? Mathis, er det dig? Tillykke. Selina. Er det dig? Selina. Hvor er Selina? Ja. Værsgo, julemanden findes ikke. Det er rigtig godt, vi har taget der. Mia. Værsgo. Glædelig jul. Skal vi se. Hej, det er der. Hvad står der her? Har vi en sang? Amalie. Hallo. Ja, der er en sang. Ja. Nej, hvad skal vi så? Nej. Hvad står der her? Til Jesper. Nej. Hej. Karoline. Farvel, julemand. Lille julemand. Jeg tror, han er ude at åbne den af. Du fik fart på det, hva'? Du kører langt. Pas på, Jesper! Hej. Har du kælket? Det var en ko, ikke også? Du kan bare få en af bobsterne. Nej, jeg gider ikke have
Hvad vil du så sige til den, hvis den kommer hen og hilser? Det gør den ikke. Ja, det tror jeg, den gør. Det gør her ikke. Jo, den står inde bag hegnet. Kan du se det? Den kan ikke komme herud til os. Nu kigger hele tiden på mig. Ja. Han spiser bare. Og det var det frossen. Pip, pip. Er det slut?